Hej, velkommen til Aroma Chiquitza, gode råd til brug af olier. I dag der vil jeg snakke lidt om smerter, og der kan du prøve dig frem med forskellige olier. Og igen vil jeg også sige, at vi kan ikke love noget, men du kan jo prøve det. Først så vil jeg snakke om den, som hedder Deep Blue. Det er denne her, jeg ved ikke om du kan se den. Og det er sådan en olie, som... man kan også se på kapslen, det er sådan en stor en, den er ikke til indtagelse, den er kun til at smøre på. Den kan man med fordel bruge sammen med en kokosolie, og så smøre på det berørte område. Så kan du også, hvis du lider af migræne, hovedpine eller andet, så kan du prøve med pebermynteolie. Den er der rigtig mange, som også har glæde af. Du kan også bruge... Denne her, det er indvortes, det er copaiba-olien, som kom her til juni måned, og den har jeg givet ud til en del, som har prøvet den, og den er forbløffende god. Og dem, der har vendt tilbage, det er dem, der har haft kroniske smerter, det kan være fibromyalgi, smerter i lænd, nakke, eller andre smerter på grund af måske gigt eller noget andet. Den kan tages indvortes, denne her. Den kan også smøres direkte på. Det er sådan lidt, du må prøve dig lidt frem. Dr. Hill anbefaler denne her som et fast indtag. 2 dråber morgen, 2 dråber aften for almindelig sundhed og velvære. Så har jeg taget denne her med, der hedder Organo og Frankincense. Nu står der virak på den her, men det er frankincense. Det er åbenbart norsk, de har valgt at sætte på dem her. Men det er frankincense. Og det er en rigtig morfinbombe, de her to. Der tager du en kapsel, sådan en her, som du lige kan skille ad. Og så kommer du 8 dråber frankincense i, og 8 dråber organo, og ser, om det har en effekt på dine smerter. Og jeg vil sige, der vil jeg anbefale, hvis det er meget, meget høje smerter, du har. Der vil jeg anbefale dem her. Og så vil jeg også sige, at vi kan jo ikke love noget. Det er noget med at prøve sig lidt frem. Og det, der ikke virker for en, virker måske for en anden. Så prøv dig derfrem med olierne. Jeg har lavet en video, som sidder fast op på bjælken heroppe eller øverst op på Facebook, og den vil jeg godt have, at du lige ser, inden du går i gang. Fordi det er ret vigtigt, at du ved, at jeg kan ikke love noget. Det er der ikke nogen, der kan, og det må vi heller ikke. Men naturen har jo nogle gange nogle produkter, som kan hjælpe os også. Og det her, det er naturlige olier. Det er æteriske olier fra doTERRA, og de er rene, og de er gennemtestet flere gange. Så det kan også være, at du har prøvet nogle andre produkter inden for æteriske olier. Så må du gerne skrive dine erfaringer. Den kan du skrive hernede i kommentarfeltet. Ja, det var lidt om smerter for den her gang. Ja, en god dag.